endnu. Fantastisk! Jeg siger simpelthen på engelsk for Terrells skyld. How do you guys feel? Do you feel bad? No! Do you feel good? Yeah! Something in your place. Thank you.
dem er. Vi skal sige tak til vores fantastiske lydmænd, Paul Nielsen. Vi skal sige tak til Frank Overgaard, som sørger for, at vi kommer på scenen. Og vi skal sige tak til Dorte Andersen, som sørger for, at det hele fungerer. Vi skal sige tak til Mads Berg, som kunne levere Bob og Spring Bass, Morten Lund, Bobo, Jørgen Lund, Anemos Guitar, Rasmus Brøgelund, Jørgen Pæs, Sammenbade, Michael Vindhede, Jan Lundgaard, Lykke for at klare vejen op og finde indlægsen.